Superman. Now I mean yo. Now I mean Superman. Now I mean dub, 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 dub. Altså alle sammen, er I klar? Vi skal lave slikvideoer, hvor vi skal spise en masse slik. Det er noget slik, vi overhovedet ikke kender. Det er sådan helt ukendt nede fra, nede fra centret. Det er den, som vi så i går. Blandt andet har vi det her pengeslik, som vi så før. Som egentlig smager. Så vi går i gang med det første ting. Ja. Okay. Og vi starter med familiepizza. Vi giver den sådan en skala fra 1 til 10, hvis den er god. Hvis den er rigtig 10, hvis den er helt i toppen, er rigtig god. Og 1, hvis den var sindssygt dårlig. Okay, der er en brejskål her. Så og vi går i gang. Ikke Skal vi gå i gang? Okay, dreng. Skål. Skål. 3. Ja, okay. Nej, den er god. Ej, det smager sådan lidt af bræk bagefter. Dreng, der spiser 100. Det smager sammen. Seriøst. Jeg brækker mig ud over. Det smager det, der kommer ud af en kamel, jo. Fuck, jeg er klar. Må lige spytte ned i den, seriøst. I spytter som tøser, jo. Nå. Ej. Jeg giver den en 2'er. Du? Jeg giver den 2-3 stykker. Jeg giver den 8. Og ja, nu har vi så den her. Sådan noget, du skal knibe op i munden, og vi tror, det smager pænt dårligt. Skal jeg starte nu? Ja, det er godt snart. Nå, Oscar starter. Det er sådan noget cremet og glasuragtigt også. Han propper det ind i munden. Kom nu, du. Sådan der. Det er mig. Skal jeg prøve? Var det godt? Det smager ikke af noget. Det er blåbæragtigt. Så prøver jeg. Bræk skål det her. Der kommer ikke noget. Skal jeg lige presse noget op? Hvis du står der og presser op. Der kommer ikke noget. Sådan der, tager du den her til. Det smager ikke rigtig af noget. Måske en lille bitte smule blåbær. Drik på vejret! Ja. Hvad er det der? Jeg spiser aldrig igen. Jeg går helt i panik. Det her er sindssygt klamt. Men i hvert fald, jeg giver den en 3'er. En 3'er? Jeg giver den -1. Okay. Hvorfor køber vi sådan noget? Du kan give den fra -10 op til 10. -10! Det smager. Spis det. Bund den! Jeg giver den en 3-4 stykker. Jeg giver den over min. Hallo, Oscar. Vi laver YouTube. Oscar. Oh my god. Okay, lad os bare. Tid til pengeslik, og det skal vi så prøve for tidligere. Så lad os gå i gang. Jeg regner ikke med, at det smager så godt. Nej. Men Nå, lad os prøve. 3, 2, 1. De er søde. Det er direkte pap. Er det dumt eller hvad at lave? Hvem gider at spise det? Det er klamt, seriøst. Føj. Det er pap. Nu skal jeg sige det. Pap til jer. Folkens, aldrig køb det der. Det er dumhed at købe det. -10. Og nu skal vi spise Beast Bot. Det er nok candyfloss eller ikke? Ja, så åbner du eller? Selvfølgelig. Jeg troede det. Så. Okay. Er det noget pulveragtigt noget? Der er noget pulver. Nej. Vi har købt et eller andet. Der er noget, der er pulver. Nå, nu spiser vi pulveret. Nej, det er noget candyfloss noget. Prøv at se. Nå, det er sgu da candyfloss. Nu skal vi prøve alle 3. Vent. Nå, okay. Jeg har smagt. Er det godt? Det er candyfloss. Det er fint. Candyfloss. Nå, lad os gå i gang. Og nu. Det er candyfloss. Det smager meget godt. Ej. Der er sådan lidt eftersmag, der smager af. Det smager, når en hund ikke går i bad i 3 måneder. Nu skal vi prøve sådan noget Mars-drink. Og der står... Karamelmælk. Ja, der står der. Men så der står, må under ingen omstændigheder rystes. Vi er helt ligeglade. Så ligeglade, seriøst. Rysten. I'm just gonna shake, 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 shake. Shake it
filmeren. Jo, kom, vi har... Nu tager vi 3, 2, 1. Mars. Det smager kakao. Det smager kakao. Det er en sur. En sur. Ja. Vi ses alle sammen. Her er vores filmer her. Og ellers... Nå, så, men så, vi ses!